Stavmagnetens magnetfelt. Du skal bruge følgende: A4 papir, jernfiltspåner og en stangmagnet. Sæt stangmagneten på bordet og læg et stykke papir over. Som I kan se, er der mange jernfiltspåner ude i enderne, og det vil sige, at stangmagneten er kraftigst der. Magnetisering. Du skal bruge følgende: en stangmagnet, en kompasnål. Tag din stangmagnet og stryg den over din kompasnål, så den magnetiserer. At magnetisere vil sige, at man vender alle småmagneterne i samme retning. Tiltrækning og frastødning. Du skal bruge følgende: en kompasnål og en stangmagnet. Som I kan se, tiltrækker den røde side af stangmagneten, som er nord, den lyse side af kompasnålen, som er syd. Det vil sige, at to ens poler ikke kan tiltrække hinanden. Her har vi prøvet med to stangmagneter. Vi har prøvet at sætte sydpolerne sammen og nordpolerne sammen, men de frastøder hinanden.